Hej, jeg hedder Michael. Jeg kommer fra Exalite, og vi er eksperter i at lave ledindsatser til andre armaturer. Vi har også en hel del nye armaturer. Hvis man ønsker at se det, kan man se det på exalite.dk. I dag skal vi se på installation af en ledindsats, som skal puttes ind i en NYX 330. Vi har lavet en ledindsats, som er bygget op, sådan at den kan justeres i 3 grader den ene vej og 3 grader den anden vej, og så også i midten. Det vil sige, der er faktisk, ud over selve linseteknikken, er der 3 belysningsscenarier. Derudover har vi en løs driver, som kan skiftes meget, meget let med 2 skruer, hvis man ønsker det på et eller andet tidspunkt. Derudover så er driveren DALI 2 certificeret og forstår et sprog, der hedder D4i, ud fra en protokol, der hedder Book 18. Alt det her, det er kun, hvis man ønsker at programmere den, eller hvis man ønsker at putte en Saga-sokkel i på et senere tidspunkt. Hvilket også er muligt med den her version. Det som man gør, det er, at man tager låget af her. Nu har vi løsnet en hel del, for lige at gøre det let, og for at gøre videoen kortere. Så tager man den eksisterende lyskilde ud. I det her tilfælde er det en LED-lyskilde, så der vil besparelsen være omkring 20%, hvis man skifter over til Exalite. Hvis det er en konventionel lyskilde, det vil sige nogle af de helt gamle, så sparer man måske 80%, sådan cirka. Men det vi gør, det er, at vi tager den her ud, og som man kan se hernede, så er der en hel masse forskellige forhindringer. Og det er fordi, at der er forskellige modeller af den her NYX 330. Igennem årene har der været en del forskellige. Der har vi sikret, at den passer til alle de modeller, der er, ved at tilpasse den via de her huller, vi har i bunden. Det man gør, det er, at nu har man taget den gamle ud, og så sætter man den nye i. Man skal lige tilslutte den til de stik her. Så sætter man den ned i og monterer den med 4 skruer, som vi har her. Man kan også genanvende nogle af de skruer, som man løsner, når man tager det gamle ud. Og så er der de stik, der skal bruges for at kunne montere den ordentligt. Når man er færdig med det, så sætter man låget på igen. Og så er man sådan set kørende. Man skal vide, at der findes en masse regler for det her med ledindsatser i andres armaturer. Og der har Sikkerhedsstyrelsen udfærdiget en del regler omkring det. Og de er super brugbare og virkelig anvendelige og giver virkelig åbne muligheder for at genanvende gamle armaturer og anvende et hvilket som helst ledindsatsprodukt inde i de lamper, man har hængende i gademiljøet. Hvis man ønsker at vide mere om det, kan man gå ind på exalite.dk/regler, og der vil man få et direkte link til Sikkerhedsstyrelsen, som illustrerer helt fint, hvordan man skal forholde sig. Jeg tænker, at vi lige skal se den lyse også,